Den lille. Det var den, der optog filmen på bil. Den satte den bare sådan på vognen. Så den kan få en tur på Peters vogn, hvis den kan være i vognen. Ja. Jeg kan ikke skubbe vognen, så det kan gå. Jamen det gør jeg jo med den anden vogn. Den kører foran med filmer fremad. Ja. Det er med et andet kabel. Den er for bred, den river alle signaler det ene ned. Den anden den er bedre, den er smal. Nå, skal vi ikke så have godstog i gang? Den, hvad? Skal vi ikke så have godstog i gang? Kan ikke køre? Så har man et gaffe til, hvor du kommer fra til. Hvad skal jeg? Hvor gaffe til? Ja. Så kan man klare alt. Det må du godt kalde det. Nu er det godt. Det er nu på at være. Men det er Lincoln. Nej, det er Lincoln. Han er farveblind. Det er jo ikke sjovt så meget, det er muligt, og det er klart udsigt til de der vindmøller ned. Dengang, det er mange år siden, så skulle vi tage vindmøller ned, så vi skulle bygge det der store anlæg der nede. Ja, det er sjovt så meget, ned til den der vindmøller. Og hold kæft, jeg har jo rigtig mange gange til Dennis i den her uge her. Jeg har været så alt det. Så kommer vi med. Jeg har kørt masser hjem op fra Skærmen. Ja, der er ingen af vores stadig, der bruger det her. Jamen, jeg skal på til at stoppe.
Niels, han kommer i fisen. Nej, men den skal stoppe. Han går på foran, ja, han holder helt det hele og kommer ud af Det er klart. Det er bedst, uden det lige højt. Ja, men det er jo ligesom, hvad fanden var han? Han er bare så træls. Ham den anden, der var også. Og han mødte en anden, han så det mere rent fred. Ja, og så kan du godt invitere den, ja. Sæt fodtop, ja. Det er ikke nødt til at inviteret på et øjeblik i. Og se det lidt. Ja, men vi skal bare gå forbi. Det er næste dag, Jeg sidder der. Prøv at se. Vi ser. Vi ses nok, så kan jeg. Ja, det gør jeg nok, men jeg kommer nok i næste uge. Hvad så kører den, som det skal? Der står ikke så fanden. Jeg vil sige, at den der rødløse Kingspunkt, den er nået konkurrenceudsat. Nå. Jamen, Så er det ikke sikkert. Skal den højere op? Jo. Kan det hjælpe, hvis den kommer længere ud der? det plejer at være nok sådan noget. Der er meget jern. Er det betonbyggeri, det her? Ja, det er det nok. Hold da op. Hvad tror du, det blev til? Det blev til noget godt. Men det er utroligt, som telefonen lige kan sætte gode billeder. Ja. Det kan de sgu. Ja, der er ikke noget med det. Det er rigtig fint. Og de er mange gange bedre til noget af det lys, vi har. Lige præcis. Jumper i frem. Hold jo godt til. Ja, der er lidt at kigge på. Det er værd. Der er biler på til at køre. Altså, kører lidt tilbage. Var der nogen, der kom på skade? Ja, fordi at den virkede ikke lige pludselig uden line. Det så kører lidt tilbage. Ja, hvis han giver slip på lort, så kan jeg måske. Så er den bare ned. Kan man sige det? Ja, jeg har skiftet nu. Det er meget. Hvis det bliver bredere, så burde det noget lort for. Ja, det skal vi ikke have noget af. Nej, det Nej, det er jo også det, der er i den. Der er også sådan noget wifi, et eller andet Polaroid, der er sådan, at den bare kører billederne over på telefonen, så du kan se det. Ja. Det kan det hele. Det er enormt, hvad det kan. Ja.
på, og så kan det ja, så sætter vi bare skive for her. Ja, fint. Så du ikke have nogen lige med det? Jo. Ja. Så tror jeg, at det er lige. Ja. Helt holdt stille. Peter, han satte den bag os stående. Det kunne helt glemme. Og så kommer starter det imod, så starter den der lige om lidt. Ja. Sådan. Så den bedre på inderbanen end udebanen. Hvad siger du? Det hvad I ser her. Ja. Den bedre på inderbanen end udebanen. Det er vist det samme. Den er hurtigere igennem med inderbanen. Den hugger lidt, som siger man tror den. Ja. Men det kan være fordi skinner er så skidt. Ja, jamen det er rigtigt, det er rigtigt. Du har kørt med rensevognen så? Nej, jeg har ikke rensevognen med.